Magnus, hvad er forventningerne til dagens kamp? Jeg håber, at det bliver en tæt kamp, hvis vi møder Avningen. Vi kender jo godt nogle af dem, fordi at, de har trænet selv her i Avningen. Så jeg skal jo spille mod nogle af dem, jeg kender. Så jeg håber, at det bliver en tæt kamp, men de har et godt hold. Så. Er det dig, så, der har lagt taktikken for træneren i dag? Nej, det var nogen fra 9. klasse. Men jeg plejer også selv at lægge den, så det går fint, tror jeg. Jeg hører også rundt om krogen, at du er faktisk en af de yngste på holdet. Ja, det er rigtigt. Hvad forventer holdet af dig så? Det ved jeg ikke. Jeg håber, at jeg kan komme ind og score et mål. Det lyder godt. Tak for det.